Jamen, velkommen her til vores lille pop-up-scene, som det vist så moderne hedder. Det er faktisk et sted, som vi i den store omflytning og renovering af biblioteket, vi er begyndt på, som nogen vi kunne se nedenunder, skal bevæge sig op på etagerne, og vi vil få et område her til afvikling af det, vi kalder lidt mindre små arrangementer, altså ikke fordi I ikke fylder noget, men hvor der kan måske være 20-25 mennesker, hvor vi nogle gange synes, det kan være lidt ensomt at sidde nede i salen, og desuden så har vi jo, som nogen også vil vide, bredt vores åbningstider ud og spredt dem over flere timer, så bemandingen bliver lidt mindre, det kan være svært så også at skulle afvikle arrangementer dernede. Så er mange grunde. Men velkommen til jer, og velkommen til dagens foredragsholder, Walter Knudsen, som er kommet for at fortælle om Roald Amundsen, den første på Sydpolen. Og meget mere ved jeg ikke, og det har jeg meget til at høre på, men velkommen og god fornøjelse. Når nu det hedder Roald Amundsen, så er det jo sådan set ikke en fuldt uddækkende beskrivelse af det, jeg vil sige, fordi man kan ikke fortælle om Roald Amundsen uden at fortælle noget om det, der gik forud, skete samtidig og måske også i en vis grad skete senere. Amundsen, Roald Engelbrecht Gravning Amundsen, han blev født den 16. juli 1872, og han døde omtrent. Man gætter på, at han døde den 18. juni 1928, men han forsvandt jo oppe i Nordishavet i en fransk flyver, som forsvandt, og stort set er der intet fundet af den, selvom man flere gange har eftersøgt den. Så man ved altså ikke lige præcis, hvad der er sket, om de er styrtet i havet, eller om de er nødlandet et eller andet sted, og er døde af sult og kulde. Han var, som min introducerse sagde, han var den første til at nå Sydpolen, og han har så i øvrigt foretaget en masse andre arktiske ekspeditioner. Og det er der, når vi kommer ind til at tale om de forskellige ekspeditioner, så må vi også høre lidt om, hvad gik forud. Som jo alle ved, så var Roald Amundsen nordmand og født i den periode, hvor Norge, efter at være taget fra tvillingeriget Danmark-Norge i 1814, var det lagt ind under det svenske kongerige, altså stadigvæk et, så at sige, et selvstændigt land, men hvor man tidligere havde haft fælles konge med Danmark, så fik man nu en fælles konge med Sverige. Og det, der sker op gennem 1800-tallet, det er, at der kommer et større og større krav i Norge om, at man skal være selvstændig. Og det giver en eller anden psykisk boost til hele den norske samfund. Man ville virkelig vise, at man var noget, man kunne noget, og så videre og så videre. Og økonomisk set, så gik det altså også ret godt. Roald Amundsen, han var ud af en familie af sømænd og redere, så familien var sådan nogenlunde ikke specielt rige, men ret godt aflagt. Hans far dør tidligt, og de er fire brødre. Amundsen Roald er den yngste, og moren, hun var faktisk ikke ret vild med det der, med de der søfartstraditioner i familien. Det var Roald, men det måtte han jo sådan lige dæmpe lidt, fordi moren syntes, han skulle være læge, og han begyndte så også på universitetet. Så dør moren, og så holder Roald op med at læse medicin. Og i de næstfølgende år, der uddanner han sig
sådan at han til sidst faktisk kan blive styrmand, og der bliver han så på en belgisk ekspedition i første omgang. I 1897, tror jeg det er. Han havde faktisk prøvet på at komme med på frem-ekspeditionen, som vi også vender tilbage til om lidt, ledet af Fridtjof Nansen. Og i det hele taget så var Fridtjof Nansen Amundsens helt store forbillede. Altså han både prøvede på at leve op til ham og prøvede på at ligesom komme med inden for den aura, kan man sige, der stod om Nansen som ekspeditionsmand. Og han kom så ikke med på frem-ekspeditionen, men han havde så lejlighed til at komme med på en belgisk ekspedition af en mand, der hed Adrien de Gerlache, som var belgier, og Belgien var jo også et nyt land dengang, oprettet i 1836, tror jeg det var. Og hvis man i det hele taget kan kalde Belgien for et land, fordi det er et tilfældigt sammenrend af nogle mennesker, som ikke kan lide hinanden, og som ja, hader hinanden af godt hjerte, og det gør de stadigvæk. Så, men han var belgier, og han havde faktisk, denne Gerlach, han havde ikke meget forstand på, at på polekspeditioner, han udrustede et skib, og det var for det første ikke særlig velegnet til formålet. Det mandskab, som han fik samlet sammen, det var nogle uheldige personer, som både stak af og drak sig fulde og nægtede og gøre, hvad de skulle, osv. osv. Amundsen var styrmand, og han kunne jo så konstatere, at det var ikke sådan her, det skulle gøres. Og da de når frem til Antarktis, så sker der hverken værre eller bedre end det, at Belgica, som skibet hed, det frøs inde, og ved et tilfælde, så bliver Belgica-ekspeditionen så den første ekspedition, som må overvintre ved Antarktis. Det var de ikke forberedt på. De havde ikke tøj nok med, så de måtte sådan skiftes til at have lånt hinandens overtøj, når de gik ud og lavede noget. Og som alle andre ekspeditioner før den tid, og også noget efter, så levede de jo af medbragt mad, konserves og tørrede ting og sager. Og der opstod så det, som man sådan set betragtede som en naturlig, men ubehagelig ting, at folk de fik skørbug. Nu om stunder ved vi, at det skyldes C-vitaminmangel, men for det første så vidste man jo ingenting om vitaminer før en gang op i 1920'erne, men man vidste godt, at der var et eller andet. Altså i den engelske flåde, der har man jo fundet ud af, at man kunne bekæmpe den her skørbug ved at udruste søfolkene ikke alene med romtottier, det hjalp nok ikke så meget, men det gjorde det lidt hyggeligere, men med lime juice. Og derfor så blev engelske søfolk meget ofte omtalt som limeys. Og det var altså fordi, man fandt ud af, at det var noget, der kunne bekæmpe den her C-vitaminmangel, uden at man vidste, at det var C-vitaminmangel. Så for at undgå det, så tog jeg lige en clementin, inden jeg tog hjemmefra. Man ved jo aldrig, hvad der kan ske. Men doktoren, lægen ombord på skibet, det var en mand, som vi senere træffer på, Frederick A. Cook. Og han og Amundsen, de kastede sig ud i at jage sæler og pingviner, og for at fodre mandskabet med det. Men
det Gerlach og hans kaptajn, de forbød Amundsen og Cook at servere det her for, for mandskabet. Så heldigvis så blev både det Gerlach og kaptajnen, de fik skørbu og lå her og rallede og kunne ingenting, og så begyndte Cook og Amundsen at servere sæl og pingvin for mandskabet, og til sidst så fik de også presset lidt sæl og pingvin i de der to sure mænd, som mente, at det var noget pjat, og alle kom igennem skørbuen og blev raske. Det er nemlig sådan, at frisk kød, undskyld til veganerne, men frisk kød indeholder faktisk også en del C-vitamin, så der fik man altså folk ovenpå igen. Så da den her ekspedition så er overstået, så har Amundsen lært to ting. Det ene det er, at der skal planlægning til, det hele skal være planlagt i alle detaljer, og at det gælder om, at man ikke bare lever af færdig europæisk færdigmad. Man skal simpelthen have frisk kød, som er fanget der, hvor man nu graver hen. Nansen havde jo foretaget to ekspeditioner, som også inspirerede Amundsen, og det ene det var, at han i 1888 gik tværs over indlandsisen fra østkysten, og det var der en pointe i, fordi Nansen sagde, at hvis vi nu starter vestfra, og vi så løber ind i nogle vanskeligheder, så vil vi vende om igen. Østkysten, der boede der, og bor der stort set ikke folk. Altså, der er lige et enkelt område, hvor der bor nogen, men på det her tidspunkt, der boede der ikke ret mange. Og det er meget svært at komme til østkysten, fordi der hele tiden er en isbarriere. Men hvis man så stiger op på indlandsisen og drager mod vest, så skal man nok komme frem, fordi så ved man, at der er bebyggelse og mennesker derovre, som kan redde en. En helt langt ude ting, det er, at det der, det har jeg kaldt for Nansen-princippet, og jeg har selv brugt det en gang, hvor jeg har cyklet fra Brindisi og hjem til Horsens i 2003, var det, og der bevidst, så tog jeg til med fly og tog til Brindisi, fordi så tænkte jeg ligesom Nansen, hjem skal jeg nok komme. Det kom jeg, og året efter så fik jeg en henvendelse fra en fyr, som kunne tænke sig at gøre noget af det samme. Og jeg fortæller ham så om Nansens og Knudsen-princippet. Det ville han ikke. Han ville starte hjemmefra, og så ville han cykle. Jeg træffer ham ikke igen, men jeg hørte et par måneder senere, at han selvfølgelig, da der var begyndt at komme vanskeligheder, så han vendte hjem. Så altså, han skulle jo have fulgt mit råd og startet dernede, så var han kommet Europa igen, og han var nok kommet hjem alligevel. Men nu blev det vanskeligt, og så holdt han op. Så Nansen havde ret. Nansen gjorde noget, som Amundsen også lærte af, det var, at han tog afsted i en lille gruppe. Så havde han en idé om, at et par samer, de kunne være gode, fordi de var vant til at færdes ude i is og kulde, og så videre og så videre, og det gik også, men de havde ikke, de bidrog ikke sådan specielt til ekspeditionen. De havde det rigtig godt, da de kom frem, og især den yngste af dem, der hed Balto, han holdt meget af at danse med de her unge grønlandske kvinder. Så han havde dog noget ud af turen. Den anden ting, som Amundsen, som sagt, så ville han gerne have været med på Fram-ekspeditionen, og ideen med Fram-ekspeditionen, det var, at man havde konstateret,
efter at der var sket et skibbrud med en amerikansk ekspedition med ekspeditionsskibet Jeanette, som var gået ned oppe nord for Sibirien. Og det vidste man godt. Der var folk fra ekspeditionen, der var gået i land og så videre og så videre, men de døde desværre alle sammen på flere forskellige tidspunkter. Men pludselig så finder man vraggods fra Jeanette oppe på østkysten af Grønland. Og det får så Nansen, eller det er så ikke hans idé, men en oceanograf, norsk oceanograf, som siger, at der må gå en strøm rundt deroppe. Og Nansen får så den idé, at han vil lade et skib fryse inde i isen, og så lade det drive rundt, og så regner han faktisk med, at skibet vil komme hen over Nordpolen. Det er ikke ret mange dage siden, at der var et klimatema her i Politikken, og der kan I se, at her taler man om Beaufort-virvlen, som den så er blevet dømt, eller kendt som nu om stunder, altså at den driver rundt her og ned om østkysten af Grønland. Nansen får bygget et skib af en skotsk skibstømrer, som bor i Norge, Colin Archer, og han laver et skib, som er beregnet til ikke at blive skruet ned. Og det gør han ved, at for det første, så er der tre lag planker på det, og det er kraftigt afstivet i længdegående retning. Og det er så meget afrundet, ligesom en æggeskal. Det betyder så, at det er helt forfærdeligt at sejle ude i åbent hav, fordi det ruller som bare pokker, og folk de bliver altså frygtelige søsyge og sådan noget. Men da det meste af tiden, der skal skibet simpelthen være frosset inde, og der er mange, der siger, at det er jo fuldstændig sindssygt. De tager afsted alligevel, og det går så nogenlunde, men det går ikke sådan huhej rundt. Samtidig så bliver de drevet tilbage, og de keder sig, og de har for meget sprudt med ombord, og der er vist noget med, at lægen han også nærmest bliver narkoman på turen. Det taler vi så ikke så meget om. Men på et tidspunkt så finder Nansen så ud af, at skibet kommer ikke over Nordpolen. Så sammen med Hjalmar Johansen går de fra borde med to slæder og en masse hunde og to kajakker, og så drager de ellers op mod Nordpolen. Og det går faktisk rigtig fint. De går og går og går, men hver gang de måler, hvor langt de er kommet, så viser det sig, at det er gået tilbage. Fordi de er simpelthen kommet ud på noget af den der is, som fører dem tilbage. Så det er næsten ligesom at gå i den forkerte retning på en rullende trappe. Ikke? Altså man tror, man kommer, men man kommer tilbage. Så til sidst så må de give op, og på et tidspunkt så redder Hjalmar Johansen, han redder Fridtjof Nansen, og fra at drukne, og de har spist alle deres hunde, eller hundene har spist hinanden, og så videre og så videre. Og så på det tidspunkt, så bliver de dus. Helt vildt. Altså, der går to mænd rundt deroppe og spiser fordærvet fiskemel og sådan noget. Men det er professor Nansen og herr Johansen. Ikke? Og så ender det så med, at det bliver Fridtjof og Hjalmar. Og de kommer i land på Franz Josefs ø og bor en hel vinter i en
klippehule, som de har gravet der, og heldigvis så er der isbjørne nok, som de kan skyde. De kan næsten ikke føre dagbog, fordi de er simpelthen så gennembeskidte og fedtede og ulækre, at hver gang de bladrer i dagbogen, så bliver siden helt sort, når de prøver at skrive den. Så de fører dagbog, men det er rimelig svært at læse, hvad det er, de har skrevet. Her træffer de så en engelsk ekspedition, som så fører dem tilbage, og helt mirakuløst, så er Fram også kommet gennem isen, så 3 dage efter, at Nansen og Johansen de er kommet til Tromsø, så kommer Fram også frem. Og det har jo så betaget Amundsen det her, og et eller andet sted, så glæder han sig så lidt over, at Nansen ikke nåede Nordpolen, fordi så har Amundsen stadigvæk en chance for at komme først til Nordpolen. Det sker så ikke rigtigt, fordi i 1908 til 9, især i 1909, der kommer der en amerikaner til København og fortæller alle, at han har været på Nordpolen. Og det er Frederick A. Cook. Og der bliver lavet et gevaldigt modtagelse, både på rådhuset og så videre og så videre. Og Politikens redaktør, Cowling, laver en gigantisk fest med alt muligt. Drikkevarer og så videre og så videre for Frederick A. Cook. Den gode Cook kan ikke bevise, at han har været på Nordpolen, fordi han har efterladt sine papirer hos en landsmand op i Grønland. Han turde ikke tage dem med ned. Sidenhen er papirerne så forsvundet. Og mens de sidder der og har det rigtig hyggeligt ved det her store passerelle, så kommer der så et telegram til Cowling, der fortæller, at Robert Peary siger, han har været på Nordpolen. Så er gode dyr i rådene, og Cook tager videre og bliver modtaget som en helt i New York og så videre og så videre, indtil der er nogen, der begynder sådan at forske lidt i, hvordan var det, at Cook egentlig var kommet til Nordpolen, fordi han drager afsted, det ved man, han drager afsted, uden sådan set at have forberedt noget som helst. Og det han fortæller, det er, at jamen, nej, men det er jo rigtigt, de har jo ikke haft en hel masse fourage med konserves og bla bla bla. Nej, de har levet af jagt hele vejen. Det er jo fint nok, så længe man er inde på land, men hvis man går ud på havisen, og det er jo der Nordpolen er, det er jo ikke et kontinent, det er en stor isflade, så er der altså måske en gang imellem en isbjørn, man kan skyde. Men altså, det er højst usandsynligt. Og de der par eskimoer, han har haft med, de kan sådan set heller ikke rigtig gøre rede for, hvor pokker de har været henne. Så ja. Men der er nogle ganske få mennesker, der stadigvæk tror, at Cook har været på Nordpolen. Hans senere historie taler lidt imod ham, fordi så besteg han et bjerg i Californien. Det fandt man så også relativt hurtigt ud af, at det var løgn. Og senere så røg han i fængsel på grund af noget økonomisk svindel. Så et helt godt kort, det har han ikke været. Men hvad hedder det? Amundsen huskede ham jo fra Gerlach-ekspeditionen, så han holdt ved ham. Peary har man så i mange år betragtet som den, som kom til Nordpolen, men man har sidenhen også forsket lidt i, at
det er vist ikke helt sandsynligt, at han har været der. Der er noget med den fart, som han skulle have været nået til Nordpolen på. Den virker lidt usandsynlig, men på den anden side er der et engelsk ekspedition, som har prøvet at gentage hans rejse, og de kom faktisk meget hurtigt til Nordpolen, hvor de så lod sig afhente af et fly. Så en til en er det jo ikke. Altså, men teorien nu omstående er nok, at Peary kom heller ikke til Nordpolen. Men Nordpolen var på en eller anden måde besejret, så Amundsen havde jo det var taget fra ham, det der. Og det, han kunne lære både af Cook og af Peary, det var, at hvis man påstod, man havde været et eller andet sted, så skulle det simpelthen være belagt med beviser. Og det ser vi, når nu Amundsen kommer til Sydpolen, at så drøner de rundt i hele området for, at der ikke skal være nogen, der skal kunne komme og fortælle, at de ikke har været på Polen. Men Nordpolen er ligesom ude af sagaen, og så får Amundsen den idé, jamen der er stadigvæk Sydpolen. Det har aldrig talt til ham, men et eller andet sted, så vil han gerne bevise, at det kan han gøre, selvom det faktisk i nogen grad ligesom er englændernes domæne. Altså det er jo Robert Falcon Scott og Shackleton, og der har også været en tidligere ekspedition, som faktisk var ledet af en nordmand, men det var en engelsk ekspedition. Lederen hed Carsten Borggreving, og han kom altså faktisk også temmelig langt ned mod Polen. Men i 1901-4, der drog sig den engelske går jo lige lidt for hurtigt frem. Vi skal jo lige have ham sendt til Nordvestpassagen. Ja. Amundsen, fordi på det her tidspunkt, mens de andre de ligger og roder rundt op ved Nordpolen, så foretager Amundsen sig noget helt andet. Nogle steder kan man se, at Amundsen fandt Nordvestpassagen, altså den vandvej nord om Amerika til Stillehavet og videre til Japan og Kina. Det havde man jo i århundreder prøvet på at finde en sejlrute, og om ikke andet, så kender I jo nok Jens Munk, som af Christian IV. I 1619 blev sendt op for at finde den der Nordvestpassage. Det gjorde han ikke, med stort set hele hans mandskab døde, og kun med det yderste sorte af neglen lykkedes Jens Munk og et par mænd at komme tilbage. Der var mange andre, der ville søge den der linje. Og i 1845, der sender englænderne så en stor flåde ekspedition op for at finde Nordvestpassagen. Og det er meget typisk for den måde, som englænderne de drev ekspeditioner på. For det første, så satte man flåden til at gøre det, og for det andet, så var det nogle meget store ekspeditioner. Der var temmelig mange, som meldte afbud til at være kaptajn og leder af den ekspedition, så det endte med en cirka 60-årig mand, der hed John Franklin,